Mindreårige elevers næsten nøgne kroppe er havnet på internettet efter en stripkonkurrence på Silkeborg Gymnasium i fredags. Det er en konkurrence, der foregik lige foran skolens lærere. De var nemlig dommere. Elever fra de yngste klasser på Silkeborg Gymnasium. Skolens 1. og 2. G-elever konkurrerer i disciplinen strip, mens lærerne giver point. Vi har valgt at dække de nøgne elever på scenen, men de lærere, der sidder her, og som var dommere i stripkonkurrencen, gjorde ikke noget for at stoppe deres elever, eller for at stoppe de tilskuere, der optog seancen. Det er et dilemma at sidde i den der situation, fordi det foregår meget hurtigt, og når man er den, der har ansvaret for arrangementet, er der mange ting at tage sig til, og hvad skal man gøre? Skal man springe op på scenen og holde et tæppe frem, eller hvad pokker stiller man op i den situation? Videoen fra Silkeborg har ligget på internettet i 4 dage. Først efter TV2's henvendelse i dag blev den fjernet fra den verdensomspændende videohjemmeside YouTube, og mere end 20.000 brugere nåede at downloade videoen. De er beklemte ved situationen, synes det er ubehageligt, og de har selvfølgelig ikke kunnet forudse, at det her ville ende som en videoklip på en hjemmeside, der er tilgængelig i hele verden. Lærerne skred først ind, da eleverne smurte hinanden ind i babyolie og flødeskum. Det var nemlig imod reglerne i stripkonkurrencen i Silkeborg. Og de lærere, der var til stede under det her stripshow, har været til en samtale hos gymnasiets rektor, men han afviser, at lærernes opførsel skal have konsekvenser.